Der findes perioder i livet, hvor intet synligt har ændret sig, og alligevel er noget anderledes indeni. Det er et mærkeligt sted at stå, for du kan ikke rigtig forklare det. Du har ikke bevidst truffet en beslutning, og du har heller ikke lagt nogen plan. Du ved måske ikke rigtig præcis, hvad det er, du vil. Du ved bare, at noget ikke længere føles, som det engang gjorde. Måske fungerer dit liv stadig fint på papiret. Du passer dit arbejde, du holder dine aftaler, du gør det, du plejer. Men et sted indeni mærker du, at den version af dig, som har båret dig hertil, den kan ikke bære dig hele vejen videre. Det er ikke fordi, der sker noget dramatisk nødvendigvis. Nogle gange begynder det som en stille fornemmelse. Der er bare noget, der mister sin glød. Noget føles pludselig for småt. Eller noget, der før gav mening, gør det bare ikke længere på samme måde. Og fordi den forandring ikke rigtig kan ses udefra, så begynder vi ofte at tvivle på den. Er det bare mig, der er utaknemmelig? Er jeg utålmodig? Er det urealistisk? Burde jeg ikke bare være tilfreds? Men måske handler det ikke om, at der er noget galt. Måske handler det om, at der er noget nyt, der er ved at blive født. Din sjæl, den venter ikke altid på en krise, før den kalder. Nogle gange bliver den bare træt af at leve for langt væk fra det, der er sandt for dig nu. Og det er netop det, der gør, at de her overgange kan føles så svære. Det gamle liv føles ikke længere helt levende, men det nye liv har endnu ikke taget form. Det gamle sprog passer ikke længere, men de nye ord er ikke kommet til dig endnu. Du mærker en bevægelse, men du kan ikke se destinationen. Du ved ikke, hvor du er på vej hen, og det bryder dit sind så sjældent om. Sindet vil have beviser, forklaringer, garantier, en plan, noget man kan sætte 2 streger under, men livet forandrer sig ofte, før vi kan forklare hvorfor. Og nogle af de vigtigste overgange begynder under overfladen, længe før vi selv forstår dem. Måske har du allerede mærket det, at gamle drømme ikke længere tænder den samme ild, at bestemte ambitioner, du har haft måske i mange år, har mistet deres glans, eller at noget, du troede var afsluttet, bliver ved med at kalde på dig. Først mærker vi kun den her friktion, noget i os er vokset ud af en form, som engang passede os fint, og det er egentlig ikke fordi formen var forkert, men vi er ikke længere den samme. Vi passer ikke ned i den form længere. Hvis et agern skal blive til et egetræ, så kan det ikke blive ved med at være inde i sin skal. På et tidspunkt så må skallen åbne sig, og udefra kan det jo godt ligne et brud, men i virkeligheden er det begyndelsen på et nyt liv. Og mange af os forveksler den her proces med forvirring. Vi kalder det, at vi er forvirrede. Men forvirring er altså ikke altid det modsatte af klarhed. Nogle gange er forvirring det, der opstår, når en gammel klarhed er udløbet, og en ny endnu ikke er ankommet. Og det er et super sårbart sted at være. Du er ikke længere helt den, du var, men du er heller ikke nu den, du er ved at blive. Den klassiske billede på det er jo puppen, sommerfuglen, larven, du kender historien. Men faren er, at vi kræver sikkerhed og beviser alt for tidligt, og vi presser på for svar. Vi vil have den her sommerfugl ud af puppen, men måske er det første skridt ikke en bevidst beslutning, du skal tage om at komme ud af den her puppe. Måske er det bare en erkendelse. Noget i mig er ved at forandre sig. Det er en stor lettelse faktisk at sige det. Det er bare en forandring. For det kræver ikke, at du handler med det samme. Den kræver bare, at du holder op med at lade som om, at der ikke er noget, der er i bevægelse. Og så kan du stille og roligt sige, det kan godt være, at jeg ikke er klar til det helt store spring lige nu, men jeg er klar til at lytte. Nej, jeg kender ikke hele vejen, men jeg kan mærke, at den gamle vej, der før var min, den ikke længere føles som min længere. Jeg kan endnu ikke beskrive det nye. Jeg behøver heller ikke at benægte det, fordi noget i mig er ved at vågne. Der findes en værdighed i den slags ærlighed. For de vigtigste forandringer begynder altså ofte usynligt. Før vi skifter retning, før vi vælger, før vi skaber noget, inden vi siger ja eller måske nej. Den der stille periode, hvor det indre liv omorganiserer sig. Værdierne flytter sig, længsler bliver tydeligere, gamle pligter mister deres magt. Der er en mere stille og sand stemme, som begynder at træde frem. Og udefra ser det måske ud, som om intet sker.
Men indeni er der noget, der er ved at give slip, og noget andet er ved at tage form. Hvis du befinder dig mellem to liv lige nu, så behøver du måske ikke finde svaret eller konklusionen i dag. Måske skal du bare holde op med at behandle overgangen som et problem. Lad den være en overgang. Lad usikkerheden få lov til at være der et øjeblik. Lad den gamle form løsne sit greb, og lad den nye vokse frem i sit eget tempo. Bare bliv tæt på det, der føles ærligt. Også når det ikke er helt tydeligt endnu. For du er ikke faret vild, fordi du står mellem to liv. Måske befinder du dig bare i den der stille passage, hvor en udgave af dig giver slip, før den næste er klar til at træde frem.